Altså jeg kommer ud til de svært syge og de svært skadekommende. Det kan være folk med en blodprop i hjertet. Det kan være folk, der er blevet kørt ned. Folk med blodpropper i hjernen. Druknet. Normalvis er jeg på arbejde i 24 timer ad gangen. Analyser nu. Hold afstand. En gang i døgnet så skal vi gennemgå alt udstyret, så alt er sikkert. Ja, kom. Når vi kører ud til syge eller til skadekommende, så farer der en masse tanker gennem hovedet på en. Hvad er det for noget? Er det slemt? Kan jeg klare det med de ressourcer, jeg har? Skal jeg have fat i nogle andre? Skal jeg have fat i en læge? Skal jeg have fat i en helikopter? Der er jo en fantastisk glæde og drengedrøms barnagtighed i at bare ræse over for rødt. Hvis det går galt, så får vi altid skylden. Så det har man jo altid i baghovedet. Vi skal jo ikke køre stærkt bare for at køre stærkt. Hej, hvad siger jeg til dig? Okay. En situation for dagligdagen kunne være, at man bliver kaldt ud til en medborger, som måske har brystsmerter. Brystsmerter er jo som regel et symptom på, at der er et eller andet galt med hjertet. Det kan også være tusind andre ting, men som udgangspunkt så må vi gå ud fra, at det her det er det værste ting. Altså en blodprop i hjertet. Så kommer der en helikopter. Så skal du få en helikopter. Det er Mikkel. Hej. 10 minutter? Okay. Er det en blodprop i hjertet, så kan vi snakke med kardiologen på Rigshospitalet og faktisk sende de data, vi optager via vores apparater. Og skal patienten så op på Rigshospitalet, så kan vi tilkalde en helikopter. Og så henter de den patient, som vi har klargjort. Vi har givet noget medicin, smertelindret og prøvet at få lidt ilt på ham og prøvet at måske berolige og støtte. Altså ansvaret er jo stort. Man har jo ansvaret for den patient, man nu er sammen med. Det kan vi ikke rigtig mærke på lønnen. Man skal ikke gøre det for lønnens skyld. Man skal gøre det, fordi man kan lide udfordringen og godt kan lide at hjælpe mennesker.